Selvom jeg er vant til at gå i sådan den lidt finere madlavning, så må jeg sige, at jeg går ikke af vejen for en god hotdog. Når det kommer til min hotdog på grill, så vælger jeg altid en god pølse. Det her, det er en oksekødspølse. Selvfølgelig noget hjemmebagt brød til min hotdog. Lidt remoulade pickles. Lavet min egen ketchup. Kogt med æbler og kartofler. God pølse, der må man godt søge, når man er alene ved grillen. Og lidt råsyltet agurker. Ja, jeg synes, jeg har fortjent det. Er det varmt?